Velkommen til. Smiler han, hvor er han glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for hjemme venter nu på ham. Med dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor. Hurra, hurra, hurra. Gid Mathias længe leve må, og sine ønsker opfyldt på. Med dejlig chokolade og kager til. Og godt. Den lyver bare. Nu! Fødselsdag er dig nu i dag. Mathias har fødselsdag er dig nu i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle vigtigster vil. Og hør nu her, hvordan vigtigster vil. Tak for i dag, Mathias. Det var hyggeligt. Kør det. Hej. Det der sker, det er, at Mathias han har fødselsdag i dag. Han er desværre smuttet til Ringkøbing, men han holder fødselsdagsfest alligevel.